Jeg løber hver anden dag. Altid. Det har jeg gjort i snart 5 år, og stort set uden undtagelse. At løbe er både mit afbræk, men det er også der, hvor jeg udfordrer mig selv. Jeg holder sådan af roen og rytmen, når jeg bare løber derudad. Og så får det mig også til at føle mig stolt og stærk. Glad over, hvad min krop kan. Jeg løber stort set altid udenfor, og det stiller nogle krav til mit udstyr. Derfor er jeg så glad for at gøre det her i samarbejde med Ellas, fordi de har et kæmpe varesortiment, masser af forskellige løbetøj og andet træningstøj at vælge imellem. Og så har de hurtig leverance, så nu hvor vejret måske skifter fra sommer til efterår, så kan jeg få løbetøj, der passer til efteråret, så jeg kan komme hurtigt ud af sted igen. Jeg vil dele mine 3 bedste tips med jer til at komme i gang med at løbe, og måske også til at blive ved med at være glad for at løbe, for det ved jeg, I har efterspurgt. Og så er jeg også nysgerrig på at høre jeres bedste løbetips, og hvad det er, der gør løbeturen ekstra god for jer, så vi kan inspirere hinanden. Så kommenter gerne nedenunder med jeres bedste tips. Mit første tip er at lade være med at overkomplicere det. Det er ikke mere avanceret end at gå en tur, så på med skoene og ud af døren. Bare kom ud og så tage den derfra. Mit tip nummer 2, det er altid at rose sig selv efter en endt løbetur. Jeg efter hver eneste tur, når jeg er færdig, så rækker jeg armene i vejret, som om jeg løb over målstregen ved et vigtigt løb. Og jeg gør det også på de dage, hvor jeg har haft tunge ben, eller hvor turen bare har føltes sej at komme igennem. Der synes jeg, det er ekstra vigtigt at give sig selv et mentalt klap på skulderen, for at man rent faktisk kom ud, og at man gennemfører det. Mit tip nummer 3, det giver måske sig selv, men løb er en fantastisk fleksibel sport, og man kan løbe, hvor man vil og hvornår man vil. Og for mig tog det lidt tid, før jeg lige fandt mit optimale løbetidspunkt. Det er nemlig ikke nødvendigvis ens for alle. Mit bedste tidspunkt er sen eftermiddag, så det er der, jeg helst vil løbe mine lange ture. At have udstyret i orden er også en vigtig faktor for mig, og slet ikke noget, man skal kimse af. Og så skal jeg også være alle indrømme, at hvis jeg føler mig smart og godt tilpas, så får det mig også lige til at yde det ekstra. Og linksen til mine valg og det, jeg har på, de findes nedenfor. Jeg håber, at I har fundet mine tips inspirerende, og at I har fået mod på, at komme ud og løbe, eller fortsætte med at løbe. Vi ses ude på stierne. Hej hej!